Det er ikke sjovt. Nej, kraftedme var det ikke se, hvor sjovt mange til. Blomster, blomster, blomster. Har du nok til 2 senge? Ja. Mere end nok. Fæld alle blomsterne, vi skal have en blomsterhave med alle blomster. Hvor vi sådan Fuck, der er mange, mand. Sådan vi har en blomster hver i en kruk. Vi skal bare have alle de her blomster i en kruk. Ja. Vi skal vide vi skal have en af hver blomst. Nogle gange så får jeg lagspikes, når jeg fælder dem. Det er sjovt, når man smadrer de der dobbelt der. Der er dobbelt store, så kommer der sådan en ting herop. Som fra en anden blomst. Det ser da fucking dumt ud. Blomster! Vi skal bare have en hel chest fyldt med blomster. Ja. Bare en masse forskellige, så vi ved, hvilken slags der er. Mand. Så. Tror jeg har nok. Slashbaun. Det er slet ikke snyd. Nej. Der er en zombie lige bag dig. Au, lever! Hvad gør Der jeg? er jo ikke nogen zombie, vel? Det var da heller ikke mig. Slet ikke. Der er en skeleton, der skyder dig. Jeg så det slet ikke. No hell. Episk. Nå, nu må det her episode fandme snart have varet længe. Ja. Fordi det har været nat 2-3 gange. Hvad er det? Ja. 2-3 gange? Ja. Hvor lang tid er det egentlig, at den cirka er? Det kan jeg sgu ikke huske. Nå, men altså, skal vi bare sige hej, og vi ses igen i næste episode af det her. Vi skal lige sove, mand. Vi skal lige sove. Nå, ja, der er mand. en dobbeltseng. Jeg vil sove inderst. Okay. Au. Vi ses alle sammen. Vi ses alle sammen i næste episode. Hej.